Haderslev Sports Akademi er en paraplyforening, der har til opgave at fremme talentudviklingen i Haderslev Kommune i samarbejde med Talentcenter Haderslev. Vi repræsenterer de enkelte klubber og foreninger i Haderslev, og det gør vi i en bestyrelsesarbejde, altså det politiske niveau. Vi arbejder på tværs og rundt om det enkelte talent. I bestyrelsen er talenterne repræsenteret i form af et atletråd, formand, og der er forældrene repræsenteret. Vi er et forældreråd. Vi har samarbejde med kommunen via idrætssamvirke. Vi har selvfølgelig skoler og uddannelser med. Og vi har også samarbejde med Sønderjyske. Og vi har samarbejde med Team Danmark. Selvfølgelig klubberne, for det er klubbernes talenter. Vi arbejder hele tiden på at styrke målet om at få de bedst mulige talenter i Haderslev. Målet er det nationale niveau. Men man kan selvfølgelig også starte andre steder. Sportsakademiet er jo en paraplyorganisation for alle de klubber i Haderslev Kommune, der ønsker elitesamarbejdet. Det er også inden for uddannelse af den enkelte atlet, men også uddannelse af træner og uddannelse af ledelsen. Samarbejdet indebærer også, at vi arbejder på bedst mulig facilitering, det vil sige hybridbane, kunstbane, tid i hallen, i det hele taget, så vi sikrer, at den unge atlet kan få bedst mulige mulighed for at udfolde sig. Vi har også et perfekt samarbejde med ungdomsuddannelserne i Haderslev og med talentklasserne, som hører til op på Klovmarkskolen.